Ja. Ikke? Jeg vil gerne byde om at blive indsat. Velkommen til Operation 2W. Ja. Ikke? Jeg vil gerne byde om at blive indsat. Vi har tidligere her i Operation 2W afsløret diverse minkfarmere og Rudi. Nu er turen kommet til stridighederne mellem landets ungdomsuddannelser. Og vi er derfor taget ud til Silkeborg Gymnasium. Det er her, rygterne sviger. Ja. Nu vil jeg interviewe en helt tilfældig person. Undskyld. Må jeg spørge dig om noget? Ja. Rigtig, Eske er blevet et veritabelt hippie-helvede. Altså, nu er det her kun min subjektive holdning, men jeg synes, den almindelige generelle opfattelse er på skolen, at det har været et stigende problem, og at du ved, der er mange holdninger til det, og det er vigtigt, at man tager flere subjekter ind på samme tid og refererer til og har nogle synspunkter fra, ikke også? For at kunne skabe en overordnet... Og vi siger tak. Vi er taget hen for at interviewe endnu en tilfældig person. Er det rigtigt, at der er meget diskrimination blandt de forskellige ungdomsuddannelser? Ja, det prøver jeg sådan at forholde mig lidt objektivt til. Mit personlige synspunkt er, at der skal være sådan en konsensus mellem de forskellige institutioner. Ikke sådan, der skal ikke skabes splid og sådan. Der skal være harmoni. Mi casa es su casa-agtig stil. Og vi siger tak. Ja. Ikke? Jeg vil gerne byde om at blive indsat. Hej igen. Nu er vi taget ned på Silkeborg Handelsskole for at se, om der er hold i de her fordomme, som vi har hørt, der findes. Vi har tænkt os at spørge en helt tilfældig handelsskoleelev. Jeg siger, der kommer ind der. Undskyld mig. Ja. Må jeg stille dig nogle spørgsmål? Selvfølgelig. Hvad hedder du? Jeg hedder Melbourne lige, men blandt gutterne, der er det jo bare Sydney, du ved. Fedt nok. Er det rigtigt, at jeg hernede på handelsskolen har sådan lidt nogle fordomme over for gymnasiet? Ja, selvfølgelig har det ved det. Altså, jeg ved, at jeg er ikke så meget nede med de der gymnasieelever der. Og jeg tænker sådan, de er sgu ikke op med mig, ikke? Og jeg tænker lidt, det er sgu ikke mig. Jeg kan overhovedet ikke lide deres stil, ikke? Prøv at se deres tøj, for eksempel. Hvad er der med deres tøj? Deres tøj, det er sgu da hippie, mand. Har du set tjeksene af mine? De der fucking bangers. Hvad har du imod pigerne? Jamen, de er nogle faggot ass bitches. Og så går de der på gågaden, og de tror, de ejer det hele. Med en rullet tobak og en bajer til at dele. Og jeg tænker, bajer, hvad fanden er det? I har de her sådan for bitches her. Dem drikker vi bare i et væk. Bund eller bøsse. Og vi siger tak. Ja. Ikke? Jeg vil gerne byde om at blive indsat. Ja. Hej igen. Vi er nu taget ud på Silkeborg Teknisk Skole som et led i vores undersøgelse af Silkeborg Gymnasiums forhold til de andre ungdomsuddannelser. Vi har igen tænkt os at finde et helt tilfældigt interviewoffer. Der sidder en herovre. Undskyld mig. Ja, men hvad så? Må jeg stille dig et par spørgsmål? Ja, det kan du tro. Hvad hedder du? Jamen, nå, sgu da Brian. Okay, det spørgsmål lyder, hvad er det stereotype billede af en gymnasieelev herude på teknisk skole? Hvilken type stereo, mand? Ja, mand, det er fucking på mig max, den her stereo. Jeg tror ikke helt, du er så hurtigt optrækket. Optrækket? Hvad for noget, mand? Papaslæden accelererer til 100 km på fucking 10 sekunder. Jeg omformulerer lige spørgsmålet for dig. Hvad synes du om Silkeborg Gymnasiums elever? Jamen altså, gymnasieelever, de er ingenting. De har knæppet deres forældre. De er fucking nul og niks. Jamen, hvorfor synes du det? De irriterer mig bare. Hvorfor irriterer de dig? Fatter du ikke? Jeg vil ødelægge dem. Kan du ikke forstå det? Nej. Er du dum, eller hvad?
Jeg er så åbenbart dum. Og vi siger tak. Vanskelig om at vinde sig. Ja. Hej igen. Som et sidste led i vores undersøgelse er vi taget ud på ungdomsskolen for at undersøge, hvad de mener om Silkeborg Gymnasium. Som altid finder vi et tilfældigt interviewoffer. Jeg kan se, der står en herovre. Undskyld mig. Ja, Hej med dig. Må jeg stille dig et spørgsmål? hej. Ja, det må jeg. Hvad hedder du? Jeg hedder Mike. Hej Mike. Mike, hvad går I og laver her på ungdomsskolen? Jamen, vi drikker nogle øl, og så ryger vi herude. Og så ryger vi derovre også nogle gange. Ja, og så derovre. Det lærer vi også noget. Det er spændende. Hvordan har du med Silkeborg Gymnasium? Jamen, jeg synes, de er for klamme. Hvorfor synes de er klamme? Fordi vi smadrer dem. Hvad gør I så ved dem, bagefter jeg har smadret dem? Jamen, så knæpper vi dem. Hvorfor? Jamen, så kan de se, hvor fucking klamme de er. Altså. De er klamme patter. Alle pigerne er klamme patter. Og vi siger tak til Mike. Ja. Ja. Velkommen her til Silkeborg Gymnasium. Vi er endnu en gang taget herop for at interviewe et par elever heroppe, som et aller sidste led i vores undersøgelse. Der kommer nogen her. Undskyld mig. Må jeg lige spørge om noget? Kan du ikke læse, eller hvad? Det er ligesom på fodboldcollege. Ja, okay, men det er altså helt kort, jeg vil spørge om. Vi skal ind og skrive kontrakt med Jesper. Er os alle sammen? Ja. Okay, men I får lige en Jesper, ikke? Hvordan er det at være almindelig gymnasieelev heroppe? Jeg tror så nok ikke lige, at vi er almindelige gymnasieelever. Det er ikke almindeligt at gå til morgentræning mandag, tirsdag, ikke onsdag, men torsdag, og så fri fredag igen. Og så har vi ikke kamp på lørdag også allerede. Ja, kamp lørdag også. Ja. Har vi hver lørdag. Også om vinteren og pissekold. Men I går jo stadig heroppe. Ja, det vil nogen måske mene. Men det mener jeg ikke. Så tror jeg, vi er ved at være... Er det tændt, det der? Det er fandme noget, man siger, det er. Har I ikke glemt at fortælle det? Drengestil er klar. 2, 3, nu. Så kan det godt være, det går den der. Ja, vi er dem, der er skadet. Skal du måske se, hvad der er i den her? Hvad har du i posen? Kan du tænke dig at vide det? Ja, hvad for... Bokser fra Jesper. Trøje fra Jesper. Pose fra Jesper. Skal I have det? Skal det kommer den her er det eneste, der dur i vores højhus. Bokser fra Jesper. Hvor pigerne kommer og går, men college forever består. Sut røv. Ja, sut røv så. Så du rød, mand! Jeg skal ikke sut røv. Nej, jo, det er almindeligt, jeg skal ikke. Og vi siger tak. Ja. Ikke? Vanskelig om at vinde sig.